Nico han blev mere og mere sådan urolig og sådan, hvor fanden kan jeg ikke finde det. Vi endte med at droppe planen om at gå ind på Bidul, fordi vi simpelthen ikke kunne finde det. If you know, you know. Velkommen til. Det her det er part 3 af historien om, hvordan mig og min kæreste mødte hinanden. Så skete der det, at vi endte på et andet drinksted i Aarhus, der hedder Bastard. Her sad vi simpelthen hele aftenen, havde sådan instant kemi, og samtalen flød bare. Fun fact, så i løbet af den her aften havde mig og Nico så travlt med at snakke, at tjeneren kom hen flere gange og var sådan, hvad, skal I bestille flere drinks eller hvad? Vi glemte helt at bestille, fordi vi bare var optaget af samtalen. Efter et par drinks der, så forlod vi så stedet og gik lidt rundt i Aarhus. Nu var det sådan ved at være tid til, at vi måske skulle bevæge os hjem af. Jeg var lidt bange for, at vi ville ende med at cykle samme vej hjem. Vi boede sådan et par 100 meter væk fra hinanden. Jeg havde bare lige brug for at bruge cykelturen til sådan lige at koble af og ligesom lige synke ned i den aften, det havde været. Men heldigvis så havde vi parkeret vores cykler nogle forskellige steder, så det betød, at vi ikke cyklede sammen. Det var simpelthen den måde, vi mødtes på, and the rest is history. Like og kommenter endelig, og så ellers så håber jeg bare, at I nyder historien om, hvordan mig og Nico